Jamen i Himmeriget, der har vi jo lidt forskellige drikkevaremenuer, alt efter hvad man ligesom er til vores måltid, hvor man kan sige, at vi har vores signaturmenu, som egentlig er fokus på det her samspil mellem maden og vinen, hvor det er, at vinen er noget udvalgt til ligesom at så matche maden og så løfte den her sådan gastronomiske oplevelse. Og det er ligesom alfa og omega. Første prioriteten er, at det skal gå godt til. Dernæst så kan jeg også godt lide ligesom at så tage den veje, hvor man finder nogle appellationer, og det kan være nogle druer eller nogle producenter. Noget, som man ikke støder på i hverdagen, så man ligesom også får en aha-oplevelse om, at det her, det kan vinens verden også. Og så indleder det jo også til lidt samtale, både mellem hinanden, men egentlig også med os tjenere og sådan ting der. Og det kan også være, at man bliver introduceret for noget, man ikke kender til, så man tænker, det her, det skal jeg simpelthen til at drikke noget mere af derhjemme også. Det kan jeg også godt lide at tage den vej. Så længe det smager godt til maden. Det er faktisk det vigtigste. Så har vi også vores prestigevinmenu. Og her er der fokus på den store vinoplevelse. Og med stor, der mener jeg, at vi går i kælderen og så ligesom finder de her kostbare vine, som man måske ikke nødvendigvis har adgang til i dagligdagen. Og det kan enten være fordi, at det er fra nogle producenter eller marker, hvor der laves meget små mængder. Det kan også være vine, som der ligger i en prisklasse, der vil få de fleste danskere til at rykke på brynen i hverdagen også. Eller også fordi, at det ligesom er nogle vine, som der har noget alder, som der gør, at der er meget få flasker af dem tilbage også. Samtidig med, at vi jo så også har muligheden for at kunne servere de her vine her i en mere moden udgave, og så smage, hvordan vin det også kan være på den måde her. I prestigevinmenuen, der i gåseøjne siger vi, der drikker vi etiketter. Fokuset er egentlig på den store vinoplevelse, det som der er i glasset. Stilen er stadigvæk sat i samme retning som signaturmenuen her, men ud fra mantraet, at god vin går altid til god mad.